Folk siger, at jeg kommer op i himlen. Undskyld. De siger, at jeg falder i en dyb søvn, ligesom når bjørnene går i vinterhi. Har du hørt om helium? Det kender jeg ikke. Magisk og eventyrligt, så man næsten ikke kan tro sine egne øjne. Alle ved det ellers, at man vågner op i helium efter den lange søvn. Eller det vil faktisk sige, at man bliver fløjet op med ekspressen, Helium Express. Hvad er der ellers helium? Der hænger faktisk et gammelt træhus og venter på, at du kommer, Alfred. Og der er den grønneste græsplæne hele vejen rundt om huset. Du kan spille fodbold hele dagen. Hvor er han? Han er blevet flyttet, Hvorfor er han blevet flyttet? fordi hans tilstand blev forværret i nat, så vi var nødt til at flytte ham. Hvad ser ham? Altså, han ligger op på en lukket afdeling. Det er kun for familie. Man kan ikke bare komme og gå som man. Hej, Alfred. Jeg er bange. Jeg vil ikke tage helium. Jeg vil blive her hos dig, mor og far.